Og det, der er meget specielt ved sådan nogle espresso-maskiner, det er, at det kræver virkelig, at man bruger noget energi på at male kaffen på den rigtige måde. Hvad skal man sige, til den rigtige formalingsgrad. Og det er vejrafhængigt, og det er faktisk noget, man skal gøre 2 gange om dagen. Når man møder ind om morgenen her, og vi har en tung tåge, der ligger som sådan en dyne herude, og vi skal og man skal brygge den første kop kaffe på de indstillinger, hvor vi er kørt hjem i høj solskin og næsten 10 grader, sådan en næsten forårsdag. Det gør faktisk, at man skal justere ind til, hvad skal man sige, flere kværnindstillinger på maskinen, faktisk til grovere formal, fordi når luftfugtigheden den er højere, så har vandet svært ved at trække igennem kaffepuden. Ja, det er jo sådan lidt låst med. Og det er et stykke med fisk. Og så må jeg få lov at servere også, når hun bare snakker. Men sådan er livet. Goddag. Goddag, goddag her. Det er til mig med fisken. Det er jo dig med fisken. Ja, tak skal du have. Ja. Du får lidt ost her. Er I ude at se på fuglene? Ja, vi er ude at se på fuglene i Vosborg. Nå. Det er sådan en lang vandretur hele vejen. Ja, hvor er næsten. Hvor er det? Ja, og der er rigtig mange fugle. Ja, det er der. Normalt i hvert fald. Ulfborg Kirkeby i Vestjylland, mellem Ringkøbing og Holstebro, ligger et gammelt mejeri, hvor produktionen af drikkevarer fortsætter, om end i en noget mørkere udgave. Jeg vil ikke engang køre espresso-kaffe nu. Fordi den er stadigvæk ikke varm nok til det. Jeg kan godt gøre det, men man mangler stadigvæk lidt. Jamen, det her, det er jo, det er jo den gode. Det er jo, det hedder den jo rent faktisk. Det er en kaffe, du har valgt at kalde den gode. Vi har jo ikke, dengang da vi skulle opfinde, for det første bare at finde ud af, hvorfor skulle det hedde hedekaffe? Altså, ja. Og det er jo det her med, når du har familie med indover, og svigerfar, han er jo sådan lidt af den gamle skole, og det skal jo hedde sådan et eller andet vestjysk og sådan noget. Og det var jo sådan en eller anden diskussion frem og tilbage med, om det skulle hedde hedekaffe, fordi vi ligger ude på heden, eller det skulle hedde noget andet noget. Og så blev vi simpelthen enige om, at det skal signalere Vestjylland, fordi skal vi sælge til København, jamen så skal det have et eller andet med heden at gøre, og det skal være noget herude. Ude vestpå, så det skal virke sådan lidt troværdigt og et eller andet, selvom kaffe er jo ikke produceret her i Danmark, så kommer det jo fra Sydamerika eller Indonesien, eller hvor man køber det hen, men det er i hvert fald ristet herude i Vestjylland, det var faktisk det, der var vigtigt til at starte. Vi skal drikke noget kaffe, kan jeg se. Den er faktisk lige færdig med at løbe igennem. Skal vi prøve at smage en gammel kaffe? Og jeg kan næsten fornemme på dig, at det synes du ikke er så forfærdeligt. Som... Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Mange mennesker, de er... De er næsten helt forskrækket, hvis kaffen den er mere end en uge gammel. Nu får du kun lidt, fordi her skal vi smage. Og det gør vi bedst, når kaffen den er afkølet til 37 grader. Det er jo, så man skal ikke drikke brandvarm kaffe? Nej, altså jeg varmer aldrig mine kopper op, fordi jeg vil faktisk hellere have, at det er kaffen, der varmer koppen op, fordi så får vi en hurtig afkøling.
Og så når vi når den stopper med at dampe her om lidt, så så begynder vi at have noget, der er ved at være afkølet. Ja. Og det der med, at vi har lært, at kaffe skal drikkes varmt, det er problematikken med byg. Ja, det er kaffe. Problematikken med ristet korn. Det smager ikke så godt, når det er... Når det er afkølet. Men, altså... Jeg tænker lidt, som jeg husker den her frisk ristet, og så til det, vi får nu her, så tvivler jeg på, at der er nogen, der kan smage forskel. Og det er en dejlig kaffe. Det smager godt. Det smager rigtig godt. Havde vi nu puttet 10 måneder gammel kaffebønner i sådan en her, så begynder vi at have problemer med at lave den her fine creme her. Skal jeg nok vise dig lige om lidt, hvad det er for noget. En espresso-maskine, der lægger man mellem, skal gerne være en uge gammel, og så skal det være op til 7-8 uger gammel. Ja. Der begynder kaffen ligesom at dø, man begynder at have svært ved at kan lave byg nok tryk op i maskinen til at faktisk kan få den til at løbe ordentligt. Og det, der er meget specielt ved sådan nogle espresso-maskiner, det er, at det kræver virkelig, at man bruger noget energi på at male kaffen på den rigtige måde. Hvad skal man sige, til den rigtige formalingsgrad. Og det er vejrafhængigt, og det er faktisk noget, man skal gøre 2 gange om dagen. Når man møder ind om morgenen her, og vi har en tung tåge, der ligger som sådan en dyne herude, og vi skal og man skal brygge den første kop kaffe på de indstillinger, hvor vi kørt hjem i høj solskin og næsten 10 grader, sådan en næsten forårsdag. Det gør faktisk, at man skal justere ind til, hvad skal man sige, flere kværnindstillinger på maskinen, faktisk til grovere formal, fordi når luftfugtigheden den er højere, så har vandet svært ved at trække igennem kaffepuden. Og det har også noget med, ofte ser jeg tit med lufttrykket at gøre faktisk, altså mellem højtryk og lavtryk. Og det har også rigtig meget at sige, det er ikke ligegyldigt for at få kaffen til at løbe rigtigt. Og når man laver en, nu kan jeg lige prøve at tænde maskinerne her. Nu skal vi lige have kværnen fra herover. Nu tager vi lige den her. Nu kan jeg lige prøve at tænde maskinerne her. Nu har vi 2 forskellige maskiner herover, som vi skal prøve at lave kaffe på. Og de her maskiner her er vidt forskellige i prisleje. Den her, den koster 10.000 mere end den her over. Og jeg skal nok vise, hvorfor den her, den er så dyr i forhold til. Ja. Formalingsgraden af kaffen, det er rigtig vigtigt. Og det, der faktisk sker, hvis det er sådan, at du ikke får... Hvis du maler for fint, så der kommer for lidt kaffe i koppen, så bliver din kaffe faktisk rigtig sur. Og den er så sur, at man ikke har lyst til at drikke den. Og det er ofte problematikken. Første gang, man har smagt en espresso, der har det faktisk smagt rigtig dårligt. Espresso-kaffe, det smager godt, men man skal virkelig bruge noget energi på at få det til at smage godt. Fordi det er ikke bare at købe nogle kaffebønner og købe en espresso-maskine, og så tror man, man kan lave espresso-kaffe. For det er meget svært at gøre, og det kræver virkelig, at man bruger noget energi på at hvad skal man sige, ligesom... få lavet alle grundindstillinger, de skal være korrekt og have styr på det. Og så kan man lave espresso-kaffe, og så kan man lave espresso-kaffe, så alle kan lide det. Fordi det smager faktisk godt. Selvfølgelig er det stærkt koncentreret kaffe, men det skal smage godt, ellers så er der noget galt. Ja. Og nu har vi jo sådan en helt frisk maskine her, som jeg ikke har lavet kaffe på endnu. Så det er jo lidt sjovt lige at prøve at lave en kop herover og så prøve at se, hvor meget energi man faktisk skal lægge i sådan noget.
Jeg er engang blevet kontaktet af en Instagrammer, som der godt kunne tænke sig sådan en maskine her. Og det, hun var så fascineret af, det var, når man malede kaffen. Og så står de sådan her baristerne og lige slår på kanten og fordeler kaffen. Det kunne hun godt tænke sig at lave nogle videoer med. Men jeg tror ikke, hun er klar over, hvor meget, hvad skal man sige, hvor mange problemer der er, hvor meget arbejde der faktisk er i at lave sådan en. Og det første, man vil opdage faktisk, det er, hvor meget det sviner at have sådan en espresso-maskine. Det bliver folk faktisk lidt overrasket over. Ja. Men hvis nu vi tager en, vi kan lave en, hvad skal man sige, det her klassiske espresso-shot, som man så kan arbejde videre med. Og det er altid en god idé, at veje tingene, hvad de vejer. 120 gram. Og det har noget at gøre med, at det faktisk er vigtigt. 427 og 120 gram har vi. Det er faktisk det første, man skal gøre, det er at have styr over, hvad vejer dine ting. Fordi nu skal vi have den rigtige mængde af kaffe i filteret her. Og der er ikke andet at gøre end sådan set bare at gå i gang. Og vi prøver at vælge en espresso herover. Og det er ikke fordi, at espresso-knappen den gør noget bestemt. Men havde jeg nu valgt en americano, så den begyndt at hælde vand i først og gøre en hel masse ting. Men nu vælger vi lige americano-knappen, fordi den er... Eller espresso. Espresso. Fordi det er den... Det er den mest simple indstilling, der er på maskinen. Det er grundkaffen. Det er grundkaffen. Det er faktisk grundessensen, vi skal lave. Det er rigtigt, ja. Og nu har jeg en kværntid på 17 sekunder, og jeg har en formalingsgrad på 0,8. Så kan vi prøve at sætte den i gang. Nu skal vi sådan lige have... Jeg gerne lige have kaffen fordelt her, så det bliver i filteret, altså render det faktisk forbi filteret. Så kan vi lige prøve at se. Vi havde 427 gram, og vi skal faktisk have... Og min vægt, den har fået kameraskræk. Nu vil den selvfølgelig ingenting. Nå, skal du se her. 427 gram. Og jeg vil faktisk gerne have 18 gram i filteret her. Så det er så 447 minus 2, det er så 445. Det er der rent faktisk lige nu, og det var faktisk mere held end jeg har ikke justeret på den i dag. Det er faktisk ganske udmærket. Det næste, det er et korrekt tryk, og trykket her, det skal være lige. Det må ikke være skæv. Man trykker kun én gang, og det har noget at gøre med, at hvis man trykker to gange, fordi man ikke fik trykket ordentligt første gang, så laver man faktisk i den her kaffepuk her, vi kan lige se, om vi har en her, vi kan fiske op og arbejde med lige så stille her, en brugt. Nu har vi sådan en puk her, og hvis man trykker to gange, så kan man faktisk lave en lavdeling i sådan en her, og det vil sige, at vandet vandet det faktisk løber her ned igennem, og så trækker det ud igennem laget, og så render det nedenom og så ned i koppen hernede, og så får man ikke udnyttet alt det her kaffe, som der er til rådighed. Og det her med at tage sådan en her op og kigge på dem, når man har brygget kaffe, det er faktisk en god ting, i hvert fald når man laver espresso kaffe. Og det er fordi nogle gange så kan man faktisk se, at der er nogle steder ned igennem, hvor den ikke har brygget det korrekt. Og man har også mulighed for at se, om den har været jævn. Det vil sige, at man ikke har en tendens til at trykke skævt, når man trykker, fordi laver man nu et skævt tryk, og pukken den ser sådan her ud, så er det klart, at så vil vandet have nemmere ved at trække igennem der, hvor
hvor der ikke er så meget kaffe. Og så vil du faktisk kun trække kaffe ud af et lille område, fordi vandet vil altid søge den nærmeste vej igennem sådan en. Så der er faktisk mange ting, man lige skal være opmærksom på, når man laver espresso-kaffe. Men nu vil jeg efter bedste evne forsøge at trykke en gang og jævn, og lægger omkring en 12-14 kilo. Man kan købe sådan nogle, der giver sådan en klik, når man rammer de her kilo her. Og så har man faktisk sådan en puk nu, som vi kan prøve at lave kaffe igennem. Og sætter vi de her kopper ind under. Og kopperne, de vejer jo 120 gram. Og vi har 18 gram kaffe her i filteret nu. Og vi skal faktisk have 18 gram espresso ud i hver kop nu, og det er fordi, vi laver dobbelt shot. Og det er fordi, hvis man kigger på sådan et single shot filter her, med de her skrå kanter her, den er faktisk forkert udformet, og det duer ikke. Og jeg ved faktisk ikke, hvor mange gram kaffe der skal i, fordi jeg har aldrig brugt den her. Jeg plejer at sige, at det her det er sådan et værktøj, der er med, når man skal skille de her filtre for at gøre det rent. det er ikke en, man skal bruge. Hvis man går lidt op i det, man gerne vil lave, så skal man bruge dobbelt shot hver gang. Maskinerne her fra Zeta her, de laver først så forbedrer de kaffen, altså de fugter lige op i toppen uden at køre tryk på, og det gør de i 5 sekunder, og derefter så kører den tryk i 25 sekunder. Og det vil sige, at man skal have noget, gerne holde tid på 5 sekunder, og så skal man se den løbe i 20 sekunder. Så skulle man få, hvis ellers jeg har indstillet kværnen korrekt, og det har jeg ikke endnu, så skulle vi have 18 gram ud i hver kop, og nu må vi se, hvor vi lander henne. Og det kan du simpelthen se, hvis du ikke har malet det korrekt. Så... Ja, nu kan du se, den begynder allerede at løbe med det samme nu her. Og alt for hurtigt. Altså, den maler alt for grov nu. Nu her har vi omkring mellem 400 og 500 meter om ugen. Ja. Altså rettervis stille ud. Ja. Om sommeren, der er jo meget mere. Ja. Der er terrassen jo fuld hver eneste dag. Ja. Så det er... Og der er mange. Der er rigtig, rigtig mange, der bruger os, så det er dejligt. Ja. Og det har man ikke lige set komme, da man startede op? Nej, det tror jeg ikke. Ja. Det tror jeg ikke. Men det er altid rart at blive overrasket. Ja. Det er værd, hvis man laver en projekt, og så... Og så man regner med, at der kommer mange mennesker fra start, og der kommer ingen, så har man jo et problem. Ja. Så har man jo... Og sådan er det jo mange, der starter op og gør det måske endda for lånende penge. Ja, og så har man lidt en... Og så får man tommeskruerne på lige pludselig. Ja. Det er ikke så sjovt. Der er det lidt sjovere at kan gøre det for egne midler, og så lade det tage den tid, det tager. Ja. Ja. Men det er så et stykke hen, efter I har startet caféen og sådan noget, at I så sælger rengøringsfirmaet? Ja, vi lige solgte det sidste her til januar. Ja. Og det første erhvervsrengøring, det havde vi oppe i Ulfborg også. Ja. Det solgte vi for 2 år siden. Og så er det den private rengøring, I har solgt nu? Det er solgt nu til januar. Og det har jo også været noget af en opgave at skulle drive det ved siden af, og skulle drive café, og skulle drive kaffe og resteri, og skulle drive det hele. Ja, ja, men det har vi. Det har lige jo været der, Bjørn og Julie, så det er ikke det store. Nej. Altså, vi har været herude hver dag samtidig, to og mig. Ja. Men det giver noget mere frihed nu, at I ikke skal drive rengøringsfirma. Ja, ja, ja. Ved siden af. Der tror jeg, 200 lader vi. Ja. Med hendes hun går og kigger i sin telefon. Hvorfor ringer han ikke? Men,
Men det gør det ikke så meget mere. Nej. Og det er vel også ret nok at komme der til i livet, hvor det er okay. Ja, da. Det tror jeg, hun er meget glad. Det er hun i hvert fald glad ved. Ja. Og det er jeg selvfølgelig også. Ja. Men ja, så har vi det her. Det er også dejligt. Ja. Og man skal jo nyde den gode del af livet. Det er det. Og det kan man jo så sige, når det lykkes. Der er mange, der har prøvet at gøre det samme, som måske har været uheldige, og hvor tingene så er gået galt. Ja, det er rigtigt. Og så er det så ikke helt så enkelt. Nej, så er det ikke så sjovt. Men det er nok også, nu står der og snakker med by og land, altså inde i byen, det er svært at fortælle sig. Men har man en husleje, der siger, spare to ind i byen, ja. Det er også lidt svært. Ja. Så du skal sammen selv mange middagsretter, mange kopper kaffe for at betale en husleje ind i byen. Ja, bare for at dække omkostningerne. Ja. Ja. Så er det lidt sjovt, at man behøver ikke sælge så meget. Og vi kan sælge lidt billigere her også. Ja. Så alle og hver kan komme ind. Ja. Ja, så koster det, det koster. Ja. Eller man kan sige, at man har ikke alle de der... I har lokalerne i forvejen og så videre. Det koster selvfølgelig noget at bygge et industrikøkken. Ja. Det kommer man ikke udenom. Nej, selvfølgelig koster det. Selvfølgelig har vi haft nogle udgifter, men... Og det koster også at drive sådan en bygning. Vedligehold og... Varme. Varme, ja. Lys og varme, det er blevet helt rimelig dyrt. Ja. Men det koster også ind i by. Ja. Men det giver bare det, måske 5 gange så meget i husleje, eller hvad nu det giver. Ja, ja. Altså, det betyder da noget, man ikke skal starte med at give 100.000 i husleje hver måned. Ja, det er altså temmelig meget. Ja. Men det gør det jo mange steder. Ja. Det gør vi ikke. Nej, så kan I jo lave kaffe og kage i stedet for. Ja. Sådan er det. Ja. Dejligt. Og jeg kunne forstå på Bjørn, at han er begyndt at overveje en større maskine derovre, en større rister. Ja, det tror jeg, der er planen, at det skal en større rister op. Eller en mere op. Ja, så den anden skal ikke sælges. Nej, nej. Det skal så blive stående derovre, som, hvad skal man sige, som show-rister. Kan man godt have flere rister derovre, eller? Ej, det skal så stå i en anden bygning derovre. Ja, okay. Der er plads derovre i mejeriet til en rister mere? Nej, ikke mejeriet. Den skal stå over i garageanlægget ved siden af. Okay. Ja, det er ikke helt så romantisk at komme og kigge på. Nej, det er heller ikke, det blev ikke åbent. Det er åbent resteri, der. Nej, nej. Det blev mere lukket. Det er sådan et erhvervsresteri. Ja. Så skal det stadigvæk være som åbent resteri. Ja. I mejeriet der. Kanal Vest følger det lille håndresteri Hedekaffe i landsbyen Ulfborg Kirkeby i Vestjylland. Her har mand, kone og svigerforældre skabt deres drømmetilværelse langt fra Alfavejen.